Jeg hedder Erik og er 23 år. Når vi sejler på havet, så er det gerne mig, der plejer at styre på vej ud. Så er jeg nemlig fri på den første vagt. Det jeg plejer gerne at tage en time eller halvanden, til vi er på fiskepladsen. Og i mellemtiden, så skal jeg sørge for, at vi er klar til at sætte ud, når vi kommer ud på fiskepladsen. Før jeg blev fisker, der var jeg i brusen, men det har jeg ikke lyst til længere på det tidspunkt, og det har jeg heller ikke nu. Fordi jeg vil gerne være udenfor. Ja, som fisker, der er man frit stillet, for det er faktisk ikke noget, det hedder chefen ude på havet, vel? Men vi er kammerater, i stedet for den ene, han er chef, og den anden, han er bare lønmodtager. Så hvis jeg siger, at jeg vil ind, så respekterer han det. Og det er også sådan, det skal være. At vi kan snakke om det. En sommer, der kontaktede jeg Græs. Fordi ham kender jeg fra igennem mange år. Vi har spillet badminton og dyrket fodbold sammen, så jeg kendte ham godt. Så spurgte jeg, om ikke han manglede en marker, og det ville han lige tænke over. Så i efteråret, 85, der kom han og spurgte, om jeg ville med ham ud og fisk, fordi hans marker var gået i land. Og det passede fint, for på det tidspunkt, der var jeg lige sagt op i brusen, så det passede mig godt at blive fisker på det tidspunkt. Når vi så er ved at være ude på fiskepladsen, så kalder jeg Græs over samtalen det. Nu er vi jo kun, vi har kun to mænd,
sådan en båd. Og derfor, for at det skal kunne køre, så er det meget vigtigt, at man har respekt for hinanden. Nogle, de vil måske nok, sådan har vi det i hvert fald, måske nok hænge sig i, at vi snakker egentlig ikke ret meget sammen. Og kunne opfatte det, som om vi er sure. Men det er nok fordi, det tror jeg i hvert fald, det er vigtigt, at man ikke hele tiden går og siger til modparten, hvad han skal gøre. Men at man lader ham gøre de ting, som han egentlig godt vil, han skal gøre af sig selv. Det der med hele tiden at få at vide sådan og sådan, det tror jeg egentlig ikke, det er ret mange, der bryder sig om. Når travlen det er sat i vandet, så er det makkeren, så er det Eriks tur til at sove. I gamle dage, der var fiskerier. Det var meget, meget hårdere end det er i dag. Man må også sige, at det blev nok krævet noget mere af datidens fiskere, med at finde vej, med at navigere. De er slet ikke de instrumenter, som vi har i dag. Vi har nok elektronisk udstyr for 200.000 til 300.000. Jeg tror, at det er en af de måder, som vi som et bitteskib eller et lille fartøj har mulighed for at begå os. Når vi er på havet, så snakker vi selvfølgelig også over senderen. Både for at få tiden til at gå, og også for at få noget at vide. Humren, de har den sjove egenskab, at de ofte optræder lokalt. Det vil sige, et sted, så kan der være mange humre. Et andet sted, der er det slet ingen. Og der kan man i hvert fald drage stor nytte af hinanden. Men omvendt så må man også nok sige, at som konkurrencen den øge, så kan det også nogle gange være en fordel. Måske at sige, at det knap så meget. Inde i land, der bliver humoren forarbejdet. Og det sker på den måde, at humoren selvfølgelig først bliver vejet ind, så bliver de skyllet, sorteret og pakket i 1 kilos kasser, og så bliver de derefter frosset ind. Og så forhåbentlig solgt godt til udlandet.
kan jo ikke sige, at det ligesom kræver nogle eksamener at være fisker. Men omvendt, så tror jeg heller ikke, det er noget, alle de kan lære. Det er i hvert fald ikke alle, der kan lære at blive en god fisker eller en rimelig fisker. Men hvad det er, der gør, at nogle af de fisker mere end andre, det må være noget med, ja, først og fremmest energi, men også noget med, hvor godt man følger med. Og så selvfølgelig også noget med at have en fornemmelse for at gøre det rigtige. Fornemmelse for at gøre det rigtige, det har noget med erfaring at gøre. Og erfaring, det er noget med, at man ved lidt om, hvornår hummer og fisk, de optræder. Og det har igen noget at gøre med vindforhold, strømforhold. Og det er højt vand, eller lavvand, noget med fuldmåne. Det er mange ting, der spiller ind. Men det har også igen noget at gøre med instinkt. Altså, også mange gange, man tør tage en chance. På en normal dag, hvis man bruger det udtryk, så laver vi nok 2-3 træk. Og et træk, det var så typisk 3-4 timer. Og uanset hvor mange år man har fisket, så tror jeg altid, det er spændende, når man hiver ind. Man skal ikke være pessimist. Man kommer ikke udenom, at fremtiden den tegner dyster. Og jeg tror, at de fleste fiskere, de spekulerer allerede i dag over, hvad de skal lave om 5 år. Og her kommer vi jo ikke udenom, at forureningen måske er en af de største varer, vi har. Jeg ved ikke, hvor galt det er rundt omkring Læsø. Det er ikke ekspert i, men de meldinger, vi får fra kollegaer, bare lidt længere ned, de er faktisk uhyggelige. Men kan vi få større forurening, så tror jeg også på, at der kan blive ved med at være et fiskeri. Men jeg tror, der er nogle ting, man er nødt til at gøre sig klar. Og det er, at man skal altså have tilpasset flåden til de muligheder, der er. Jeg mener i hvert fald, at mange små skive, det mener i hvert fald, at det er afgørende for de små fiskersamfund, som der stadigvæk er nogen tilbage af.
Det er sådan et specielt miljø, sådan en fiskerihavn. Og når man bor på en ø, så tror jeg, det er noget af det, man virkelig sætter pris på. Man kan måske ikke, det er ikke alle, der bruger det lige meget. Det er klart. Nogle, de er kun ved havnen, når de skal ordne de ting, som er nødvendige for dem. Og række travl til at lignende. Men der er også nogen, der bruger det meget. Bruger det som samlingssted. Og snakker lidt om vind og vejr. Jeg tror i hvert fald, at de fleste fiskerkoner, de vil mene, at deres mand er meget ved havnen. Nogle måske også for meget. Et af de faste mødesteder ved havnen, det er nok bødehuset foran havnekontoret. Ja, du så på noget onsdag. Ja. Ja, her de handler lidt bedre. Det får vi lige her. Jeg har lidt på det. Fra 40 km der om dagen. Ja. Men der har vi igen nogle 20. Hvor meget tog er det? Vi tog, vi laver. Vi er 175 i det hele. Jeg tror egentlig ikke, der er nogen fisker, der spekulerer så meget på, hvor farligt fiskeriet det er. Men det er klart, at når der sker ulykker, og nogle af kammeraterne de går til, så er det jo noget, man... Så bliver det jo siddende et stykke tid. Det er også sjovt, for uanset hvor ubehageligt det kan være nogle gange, det er klart, når det er dårligt vejr, så er det ikke sjovt. Så er det noget af det, man glemmer det meget hurtigt, når man er kommet i land. Og så er det egentlig kun så er tilfredsstillelsen tilbage. Jeg har hyret et stykke arbejde. Mange mennesker på fastlandet, der vil lige nok sige, at vi må føle os isoleret, og at vi ikke har ret mange muligheder ved at bo på en ø som Læsø. Men jeg synes, det er et spørgsmål om, hvorfor nogle tilbud man synes, man skal have. Det kan godt være, at vi ikke kan komme ind og se de sidste nye stykker på Det Kongelige Teater. Og der er også mange andre ting, vi ikke kan. Men så har vi i hvert fald nogle muligheder, som de ikke har. Jagt,
fiskeri. Jeg synes, det er et dejligt miljø, det er ved vores havn. Jeg synes, det er fint at se, hvad skal man sige, unge mennesker på 10, 12, 14 år. Gå ud og sætte garn, tjene en bedre skilling. Det vil jeg ikke bytte væk for noget. Kører du til badminton i aften? Ja, det kan jeg godt.